Universets udvidelse betyder, at rummet mellem galakserne bliver større over tid, og det er ikke sådan, at galakserne bevæger sig gennem rummet, men at selve rummet udvider sig. Ligesom du tager en bolddej med rosiner i. Når bolddejen hæver sig, eller hæver, så kommer rosinerne længere væk fra hinanden. Det er først noget, man har fundet ud af senere hen, fordi tidligere troede man, at universet var statisk, men den dag i dag ved vi så, at det er dynamisk og konstant i bevægelse. Vi ved, at universet udvider sig. Det er blandt andet på grund af det, der hedder spektralanalysen. Og det er en metode, hvor man undersøger lyset fra stjerner og galakser. Når man sender lyset gennem et prisme eller et gitter, kan man ligesom se dens elektromagnetiske spektrum. I dette spektrum er der så nogle sorte linjer, som kaldes de der absorptionslinjer. De afslører, hvilke grundstoffer der findes i den stjerne, galakse eller hvor lyset nu kommer fra. Og det er fordi hvert grundstof har sit eget fingeraftryk, eller så er linjen. Så når forskerne observerer galakser langt væk, ser de der absorptionslinjer i spektret, som er forskudt mod den røde ende. Det er det, vi kalder for rødforskydning. Det betyder, at lyset strækkes, og at galaksen bevæger sig væk fra os. Det kan sammenlignes med Doppler-effekten. Doppler-effekten, som vi kender fra, når en ambulance kører væk fra os, så bliver tonen lavere, og på samme måde bliver lysets bølgelængde længere, og det ser mere rødt ud. Rødforskydning er altså også et klart tegn på, at galakserne fjerner sig fra os, og at universet udvider sig. Så den første, der oplevede den sammenhæng, det var Hubble. Han vidste, at jo længere væk en galakse er, jo hurtigere bevæger den sig også væk fra os. Den sammenhæng kalder vi for Hubbles lov. Den ser sådan her ud. Boom. Det er V'et, der står for hastigheden. H0 er Hubble-konstanten, og D'et er afstanden. Den lov viser, at hele universet udvider sig, og det fører til teorien om Big Bang. Så hvis vi spoler tiden baglæns, må universet have haft en begyndelse på et punkt, og det er ekstremt tæt på afstand, fordi det er 13,8 milliarder år siden. Så vi kan konkludere, beviser, som vi kan konkludere ud fra, det er, at det er veldokumenteret igennem observationer og analyser, som for eksempel spektralanalysen. Og rødforskydning. Rødforskydning. Det er vores vigtigste redskaber til at forstå, at når vi ser galaksen, at den bliver væk fra os, betyder det så, at rummet mellem dem bliver større. Og det støtter Big Bang-teorien. Universet er i konstant bevægelse, og det laver så også nye spørgsmål. Kommer den til at rykke sig for evigt? Stopper den på et tidspunkt? Bliver den formindsket igen? Nobody knows, man. Nobody knows. Vi har i hvert fald fået et klart billede af, at vi lever i et dynamisk univers. Og det er noget af det, der vi kan forstå med de målinger og analyser, vi har.